drenge. Jeg vil gerne byde velkommen til Cirkus Olajskis forestilling. Mit navn er Antorine, og jeg skal guide jer igennem denne info. Hvad laver du? Jeg kan ikke se nogen bolde. Hvor? Jeg kan ikke se noget. Kan I se noget? Nej. Det kan jeg godt. Det er ikke noget nummer, hvis folk ikke kan se, hvad du laver. Ud! Hvis de bliver synlige, så okay. Sjoleringspiger. Nå, det næste nummer, vi skal igennem, det er vores balanceboldnummer, eller kugle. Så velkommen til de kugle skøre tøser. Somebody gotta tell me that.
Nå, tak til de coole skøretøser. Vores næste nummer, det er et nummer, hvor jeg faktisk selv er med. Fordi der er noget, jeg ikke har fortalt jer. Jeg kan faktisk også godt læse tanker. Jeg kan læse alles tanker. Jeg kan læse en hunds tanker. Og jeg kan læse en fisk tanker. Men jeg kan især læse en kats tanker. Jeg kan også læse dine tanker. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Bevis det. Okay. Må jeg få noget papir og en blyant? Tak. Skriv dine tanker ned på papiret. Fold papiret en gang på midten. Hold det op over hovedet. Nu holder jeg det op over hovedet. Hvad tænker jeg så på? Din skrift er frygtelig. Jeg fik det altså 10 i skrivning. Men du skriver stadigvæk værre end jeg gør, og jeg skriver med en brækket arm. Fold papiret en gang til. Stil dig om på papiret. Nu står jeg så oven på papiret. Hvad står der så på papiret? På papiret står der en stor idiot. Nå, der fik I så også lige set min kund for tankelæsning. Det næste nummer, vi skal ind til, det er et russerstavsnummer. Du er velkommen til russerstavene.
Det var alt, hvad vi havde til jer denne gang. Men lad os lige få alle på scenen en gang til.